Har idræt helt tæt ind på livet, fordi hende og jeg, vi har løbet flere gange sammen onsdag, når det grønne område, og løberen løber ned fra Lyngbytorv. Det ved jeg ikke, du snakker om nu, men... Nej, det er ikke derfor, jeg er kommet i dag. Det er, fordi jeg repræsenterer de radikale. Henrik Brade kunne desværre ikke komme, og så sagde jeg jo straks ja, fordi jeg er en lille idrætsudøver i kommunen. Jeg løber alle vegne. Men nu synes jeg, det drejer sig mere om, hvordan kommunen og i det hele taget foreningerne, idrætsforeningerne kan tale sammen. Det hører jeg jo meget om. Jeg synes jo især, det handler om samarbejde fra alle parter. Og når jeg siger samarbejde, så er det jo sådan, at når man kan samarbejde og kommunikere, så kan man også nå meget længere, og så skal det helst være konstruktivt. Det, som vi først og fremmest som radikale ser som en vigtig, faktisk næsten mærkesag, det er at få svømningen på skemaet. Og det kunne være rigtig godt, hvis kommunen kunne samarbejde sammen med skolerne og få det her lagt på skemaet med den nye folkeskolereform, der er kommet. Det er jo 5 timer. Det er jo glædeligt for mig. 5 timer mere om ugen. Man har mulighed for at lægge skemafastlægge timerne, og der kunne vi jo så godt tænke os, at det skulle være til noget svømning. Så det ikke bare går hen og bliver tilfældigheder, hvad de her 5 timer bliver brugt til. Med hensyn til breddeidrætten, så er vi faktisk som de radikale meget stolte af, at både løbe- og atletikbanen oppe på Trongården, at den også er et projekt, som der er kommet gang i, og den står færdig. Og vi har også været meget positive over for en multihal, som der har været meget talt om. Vi var faktisk imod Superliga-stadionet fra starten og tænkte, at den her multihal, det kunne være et projekt, som man kunne måske få en rigtig god dialog i gang om, og også få mere gang i boldspilsaktiviteter og gymnastik. Og så med hensyn til kunstgræstræningsbaner, så har Lyngby Boldklub jo fået en bane, og altså de har fået en bane med her på budgettet, og så er Lundtoft Boldklub, de har faktisk været i stand til at sætte 60% af beløbet af, sådan så der kunne afsættes penge til en bane. Og det er jo rigtig flot, så hvis der er andre klubber, der har mulighed for at sådan hensætte beløb til, at man kunne lave en samarbejdsaftale med kommunen, så vil det jo være flot, at man også selv tager noget initiativ ude i de enkelte klubber. Det er vi i hvert fald også fra de radikale meget enige i, at det synes vi, at man skal have noget mere gang i. Og med hensyn til bygge- og reparationsprojekter på stadion, så er vi jo godt klar over, at der bliver investeret rigtig mange penge de næste år. Men vi er jo stadig stolte af, at vi ligger så godt på sports- og fritidsområdet i forhold til de andre kommuner i landet. Nej, du arbejder stadig 20 sekunder. Okay, så vil jeg bare skynde mig at sige, at hvis der kommer det her, den her flotte idrætsby, og den bliver helt færdig, fordi det er den jo godt på vej til at blive, så synes jeg bare, at det handler om, at den også skal være både kreativ og kunstnerisk. Så vi skal også have noget udsmykning på anlæggene, og vi skal have respekt for, at alle generationer kan bruge de her multihaller og hvad vi ellers får i kommunen. Tak til